også en ære at få lov til at holde en årsmødetale på friluftsmødet i Flensborg. Det er typisk ellers minister og andre, der holder den tale, så det vil nok give et lille sug i maven. Ja. Det er årets officielle højdepunkt inden for mindretallet med, dermed også betegner og oprindeligt også tilknytningen til Danmark. Og det viser sig ved mange danske gæster, der kommer herned, politikere, der holder taler og deltager i årsmøderne. Så det er også et symbol på forbindelsen over grænsen mellem Danmark og det danske mindretal. Det er jo selvfølgelig lidt vemodigt. Nu har jeg jo været med mange gange fra 1999 og frem til nu, så det giver det jo en lidt særlig følelse, at det er sidste gang på den måde. Er det jeres? Nej, det er bare flot. Det er flot. Jeg tweeter nu, at du bærer faner. Ja, det er glemmerne. Jeg fik afleveret den til rette vedkommende. Jeg fandt den gruppe, som savnede den, så det var positivt. Nej, jeg havde ikke regnet med, at det var mit sidste årsmøde, men det er sådan, at det er så blevet. Så det, ja. Selvfølgelig er det vemodigt, men altså, så tænker man jo også på, at det har været ikke kun når vi snakker årsmøder, men altså efterhånden snart 19 gode år i Sydslesvig. Meget spændende. Meget spændende job og mange gode oplevelser, mange søde mennesker, man har mødt. Så det er altså også med i bagagen. Det næste og den første taler, vi skal have op på scenen i dag, det er vores generalkonsul Henrik Becker Christensen. Velkommen til dig, Henrik. Mange tak. Ja, kære årsmødedeltagere, kort sagt, så har det officielle Danmark gennem alle årene levet op til sine forpligtelser over for det danske mindretal og gør det stadig. Men det gælder jo ikke kun i materiel henseende, nej, også på det ideelle plan. Til sidst vil jeg gerne nævne, at den, der kommer udefra, ikke altid har blik for de vilkår, som det danske mindretal lever og arbejder under. Med disse ord, ja, der vil jeg ønske jer et fortsat godt årsmøde. Tak. Det er helt klart, at den opbakning eller meget varme ord, vi har fået undervejs, min kone og jeg, i det seneste forløb her, det har selvfølgelig lunet. Det vil være mærkeligt andet.